Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV og en ny udgave af Jeg har i dag fået besøg af Flemming Klusen. Velkommen Flemming. Tak skal du have. Du har jo, øh, for at gå til rutinen tilbage, så kan godt tænke mig at spørge, hvordan blev du egentlig politiker, og hvorfor valgte du at stille op for Socialdemokratiet? Jamen jeg har været medlem af Socialdemokratiet siden jeg var barn, havde jeg sagt. Jeg meldte mig ind i DSU som 13-årig, og i Socialdemokratiet som 18-årig. Men øh, jeg var passiv de første 18 år bagefter. Altså, jeg var faktisk 36 år, inden jeg begyndte at blande mig i politik, fordi på det en tidspunkt, der var jeg idrætsleder. Jeg var træner, jeg var leder, jeg spillede selv fodbold og spillede håndbold, dansede turneringsdans og var meget aktiv i min fritid. Jeg har været FDF'er, og jamen, hele min fritid var belagt. På et tidspunkt drosste jeg lidt ned med alt det der idrætshaløj, og begyndte så at gå til politiske møder, fordi jeg var jo medlem jeg havde jo fået betalt mit medlemskontingent i mange år, og fået medlemsbrev og så videre. Så begyndte jeg at gå til møder, blandede mig i debatten, gik på talerstolen omkring fritidspolitik og uddannelsespolitik og noget af det, der interesserede mig. Og så blev jeg opfordret til at stille op til byrådet i 1981. Det sagde jeg nej tak til. Der var jeg på vej til Tyskland som delegationsleder for ungdomshold, herre og dame yngling i håndbold. Og øh, ja, så kom jeg hjem derfra, og så gik der fire år mere, og så blev jeg logget igen. Og i 1985 sagde jeg så ja til at blive stillet op på listen, fordi der skulle bruges 40 navne, og så tænkte jeg, nej okay. Men øh, lige pludselig så fangede fælden altså, fordi jeg blev nummer 9 på listen. Og vi havde øh, 12 i byrådet på det tidspunkt, og så blev jeg valgt. Så det var på den måde, det er sådan mere eller mindre tilfældigt blev en politisk karriere, som egentlig startede ret sent i mit liv. Hvordan var det så at være borgmester i Aarhus? Det var fremragende. Jamen altså, denne pragtfulde by, som vi er en del af, det er jo, man kan jo ikke ønske sig noget højere end at, at være borgmester i, i verdens bedste by. Så øh, de fire år og to måneder og ti dage, øh, hvor jeg var borgmester, det var en, en stor og dejlig tid i mit liv. Du sidder jo ikke i byrådet mere. Hvad laver du egentlig den dag i dag? Ja, nogen vil nok sige, at jeg laver ikke ret meget, men jeg har jo jeg har valgt at skifte karriere, fordi jeg valgte selv i 2009 at gå ud af byrådet. Øhm, fordi jeg synes, nu har jeg egentlig prøvet det, der er ved at prøve. Og så blev jeg opfordret til at stille op til regionsrådet. Og det sagde jeg så ja til efter noget betænkningstid. Og så blev jeg valgt i regionsrådet og har siddet der i otte år. Og der er jo valgt her den 21. november. Og der er jeg med på listen igen. Men, øh, hvad, men kan man leve af at være regionspolitiker? Øh, Nej, det kan man ikke. Og derfor så er det sådan en fritidsinteresse, Det er byrådsarbejde også. Man kan heller ikke leve af at være byrådspolitiker. Men øh, det er spændende job. Regionsrådspolitik er jo sundhed og sygehus. Det er jo det, som vi alle sammen har brug for på et eller andet tidspunkt. Det er psykiatri. Det er udfordrende ting, infrastruktur og og miljø og arbejdsmarkedspolitik og jamen altså, utrolig spændende områder, som er meget vigtige. Og så går du ud på gaden og spørger folk, hvad er vigtigt for dig, så siger de, det er sundhed og sygdom og sygehuse. Og det er jo det, vi beskæftiger os med. Så forskellen på os og andre er, at vi må ikke opkræve skat, men vi har nogle af de vigtigste ting i samfundet, som vi beskæftiger os med. Men nu siger du, at du ikke kan leve af at være, være i regionsrådet. Hvad lever du så af? For du må jo få nogle penge på en eller anden måde. Jamen, jeg har jo en, kone, en ung kone, der stadigvæk er på arbejdsmarkedet. <tryk> men øh, ej, for at være helt ærlig, jeg får også borgmesterpension. Øh, så jeg lever fint. Jeg har det godt, og en kone, der har et godt helbred et godt arbejde. Og, og jeg beskæftiger mig med noget, jeg godt kan lide. Og øh, Lisbeth siger jo, vil I ikke godt stemme på min mand, for jeg vil ikke have ham hjemme de næste fire år. <laughs> så det er jo den bedste reklame, man kan få. <laughs> Men hvad laver du så i din fritid, hvis du har en fritid? Jamen jeg har selvfølgelig fritid, og jeg håber da, at, at jeg i mange år nu kan nyde og øh, kulturlivet i Aarhus. Jeg går til sport. Alle mulige former for sport, fodbold, håndbold, basketball, jeg går ud som tilskuer til de, og støtter de lokale hold, og øh, jeg går meget til kultur, jeg ser teater, jeg hører musik, alle former for musik, glad jazz, det er jo lige mig, og sådan nogle ting, så jeg har nok at bruge min fritid til, og jeg nyder det. Jeg synes, at vi er begunstiget i denne pragtfulde by af at have et godt kulturliv der er noget for enhver smag, der er masser af kultur, og vi er jo med inden for idræt i elitedivisionerne i samtlige idrætsgrene inden for holdidræt, og har dygtige atletikfolk, og jamen i det her i verdensklasse. Så Aarhus er en god by, både for sport og kultur, og det, det nyder jeg meget. Men så må man så også sige, at nu så sent som vi går, det kvalificerede Danmark til EM. Er det også noget, du har fulgt med i? Eller undskyld, VM var det? Det gør du tro. Det er noget, jeg er fuld med i. Og dengang, at øh, Irland kom foran 1-0 i starten af kampen, der tror jeg, at de fleste danskere sagde så at nu er det slut. Ja. Farvel og tak. Men øh, det var fantastisk at komme igen. Ja. Ja. Det var simpelthen imponerende, hvordan drengene havde styr på kampen og fik vendt øh, 0-1 til en overbevisende flot, flot sejr på 5-1 med Christian Eriksen helt i top. Så det var virkelig en fornøjelse at sidde og se på. Og der er også noget som Champions League. Der har vi jo desværre ikke nogen dansk i år. Vi har jo haft København med, men vi har jo ikke nogen i år. Har du også fået lidt med i det? Det kan du tro, jeg har. Og jeg har også opdaget, at det er jo ikke bare fodbold, der har Champions League. Bakken Bærs er jo med i de store europæiske turneringer i basketball. Dengang jeg var håndboldleder og formand i AIA, der var AIA's stammer det hedder nu AIA trendbjerg der var de jo danske mester og pokalvinder fem år i træk. Mm. Så de var også med i Champions League. Det hed så Europacup dengang, men okay. Uh, vi har været ude og repræsentere Aarhus i de store del af verden. Så uh, Aarhus er godt med. Og vi har jo, ud over de idrætsgrene, jeg har nævnt, så har vi også uh, idrætsfolk, der er på toppen i volleyball, i floorball, i rugby og så videre så videre. Så Cykeløb og ikke at forglemme, at vi har en blomstrende cykelbane, og masser af unge atleter, der træner, så det er jo simpelthen fantastisk. Har du eller har du haft en handicappolitik? Det kan jeg tro, jeg har, og du ved det godt, Thomas, du stiller spørgsmål, du kender svaret på, fordi dengang jeg var formand for idrætten, der havde vi også handicappolitik, da jeg var kulturrådmand, der var det meget vigtigt at have handicappolitik og handikapidrætten har jeg gjort meget ud af. Jeg mødte jo en af vores tidligere øh, verdensmestre fra de paralympiske lege på gaden forleden dag. Han går nu og træner unge mennesker ude i Tranbjerg i Kuglested og så videre. Det er fantastisk at opleve den entusiasme og den begejstring, der er. Og handicappolitik. det har jeg stået for i mange år. Så du, så du synes også, at de handicappede har en plads i, i, i befolkningen? Det er ikke bare de såkaldte normale, der har en, en plads? Nej, og hvem er normal? Altså, <laughs> det, det ved jeg ikke rigtig, hvem der er normal. Uh, der er i hvert fald nogen, der opfører sig, som om de ikke er rigtig kloge oven i hovedet. Men, men jeg synes selvfølgelig, der er plads for alle. Og det er jo det, som vi også har haft som slogan i Aarhus. Det er byen for alle, der skal have plads til alle. Og vi skal være her alle sammen. Og vi er lige meget hver. Så det er vigtigt, at vi går og tænker på hinanden som mennesker. Og ikke hvordan vi ellers er født, eller hvilken farve vi har, hvilken religion og så videre. Og hvis man tilfældigvis er født med et handicap, eller får det på grund af en bilulykke eller andet, jamen så er vi stadigvæk en del af samfundet, og lige meget hver. Så ja, det er jo det, Thomas, den korteste vej mellem to mennesker, det er et smil. Så. Hvad er så din mening om, at handicapet de laver medier, som vi gør? Det synes jeg er fremragende, og du har jo interviewet mig tidligere, også til radio. Og de her radio- og tv-interviews synes jeg er virkelig gode, og jeg ser dem selv så tit jeg kan. Fordi jeg synes det er fremragende, at man får nogle budskaber ud til handicappede, for handicappede, men sandelig også til de såkaldte normale, så de kan finde ud af, hvad er det egentlig, der foregår. Der foregår så mange spændende ting, og der er så mange kreative mennesker i den her by, som laver en hel masse godt, og det er godt, det kommer ud. Og så her det sidst, hvis du kunne få dit største ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig? Så vil jeg ønske mig fred i verden, og jeg vil ønske mig, at vi alle sammen kunne acceptere hinanden, som vi er, og være mennesker på godt og ondt, og så uanset udseende og handicap og farver og religion, så smil til hinanden og vær god ved dig selv og din omgivelser. Og med det vil jeg bare sige tusind tak, fordi jeg havde tid og lyst til at komme. Selv tak. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.